Har du i din virksomhed haft gæster, som lige skulle bruge en internetadgang for at vise noget, men uden succes? Eller har du et system til gæstelogin, hvor der skal indtastes så mange oplysninger, at de fleste opgiver? Level 8 gæsteportal er løsningen, som giver gæsterne adgang med et klik, uden at gå på kompromis med sikkerheden. De fleste gæster er i forvejen logget ind på f.eks. Facebook, LinkedIn eller Google. Klikker de på et ikon, oprettes der automatisk en adgang ud fra deres oplysninger på den konto. Vupti, så er de i gang, uden at taste alle mulige oplysninger ind. Der er også mulighed for at oprette forbindelse via NemID eller SMS. Faktisk gør Level 8 gæsteportal også livet nemmere for de IT-ansvarlige. De slipper for daglig support og administration af gæstekonti, ligesom receptionen undgår at bruge tid på at vejlede gæsterne. Level 8 gæsteportal er bygget oven på Cisco WISE Identity Service Engine, som er Ciscos løsning til sikker netværksadgang. Gæsteportalen logger alle hændelser, så du dokumenteret kan overholde ISO 27001 sikkerhedsstandarden og EU's persondataforordning. Level 8 gæsteportal benyttes blandt andet af Frederiksberg og Helsingør Kommuner, Aarhus Universitet, RUC og mange større firmaer. Vil du også slippe for bøvl og administration og gøre det nemt for dine gæster, så book et møde med os.